det fucker helt op derhjemme. Min mor og far er blevet pisse sure på hinanden, at min far bare skrevet der. Ja, altså, min mor gider ikke rigtig. Du tuder altid så meget, mand. Min far skrev 10 år siden. Tror du, jeg tudede så meget? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. Nej, det er okay. Fucking løgn. Nej, hun fik den lige anus, mand. Jeg mener det. Du fik den lige anus. Ja, jeg tror også, det var det. Nej. Hendes patter. Fucking dejlig. Ja, hun så meget dejlig ud. Giv mig lige den her smøg. Så Monkey Boy. Lille kraften med abe i dag, mand. Det har du på din far. Og han er her jo ikke mere. Hvad sagde jeg min far? Jeg sagde fucking abe. Fucking røv. Lort under bukser. Fucking syg, mand. Aberøv, mand. Fucking narrøv. Er der sket? Er du okay? Ja, det skal nok gå. Ja, fint. Jeg er klar. Jeg har fået nok. De fucking narrøv bliver ved i skolen. Og de stopper ikke. Der er ikke rigtig så meget, vi kan gøre ved det. De er fucking irriterende. Og der er faktisk noget, vi kan gøre ved det. Hvad fanden har du det fra? Fucking lige meget lige nu. Vi tager dem med i skole i morgen. Så tror vi dem. Og så skal de fucking nok lære os være. Det skal du altså. Det prøv at ordne selv. Nu har vi været venner i mange år. Du kan godt lige gøre mig den her tjeneste. Ja. Er du med mig, eller hvad? Ja. Er du en tøs? Ja, nej. Jeg er med. Du er med mig. Vi tror dem bare. Ja, jeg er med. Godt så. Der er ikke en skid af det her. Jeg skal bare herfra. Jeg skal bare lade den der. Også en lille anden der. Lad os lige gå på YouTube. Jeg skal lige vise jer noget. Det er helt vildt fedt. Hvad så, Monkey Boy? Er du fucking træt, din pis? Jeg gider ikke mere. Skyder! Undskyld. Tager du ikke? Jeg sagde skyder! Skyder for helvede, mand! Lad være. Lad være. Skyder! Undskyld. Skyder for helvede, mand! Vent! Smid pistolen og læg dig ned.
Hvad siger du?